Der er nok af dem, hva'? Du skal spise dem, ikke kaste med. Vil du række mig vinen? Jo, selvfølgelig. Var det Rhingreven, der forførte dig? Tak. Eller lad du selv op til dem. Du festede med Rhingreven, mens jeg var i krig. Jeg festede med mange, mens du var i krig. Er det sandt, at du både... Skulle jeg sidde på min kammer og stige ind i væggen? At du både kyssede og kærtegnede Rhingreven, både når han kom og når han gik fra dig, i det hele taget når som helst. Sandheden er, at du ikke har bevist sig for noget af det. I det hele taget når som helst, du kunne slippe afsted med det. Kom dog med et bevis, så. Kom med bevis. Kom med bevis. Du har ikke noget bevis. Kom med et bevis. Ja, du lod denne tjenestepiger holde vagt. Har ikke noget bevis. Så at Rhingreven kunne forsvinde, hvis jeg kom. Har kun løgne. Jeg kæmpede i krig. Usle løgne fra usle tjenestefolk. Det er det, du har. Jeg kæmpede i krig. Løgne! Jeg kæmpede i krig. Hvad er min løgne? Jeg kæmpede usle i krig og blev skudt i armen, mens du lå i armen med Rhingreven.